Eller fra. Kan du hellere prøve også? Ja. Ja, hvad fanden var det, var det? Ja. Hey. Jeg får ikke skærmen med. Nej. Det er lidt til at få pas på noget for jeres små fingre her. Han har jo så ødelagt 3 taster. Hun vil hellere pille på skærmen. Ja, men hun er avanceret. Det er en touchscreen, hun skal have. Hvor er han sød. Og så det hele, der kører på. Det her, det skal på Facebook. Er du i gang med at optage? Ja, ja. Nå, okay. Så ved du hvad, jeg skriver kun én ting. Nikolajs søn. Med den. Jeg tror heller, det skal hedde, forældrene er ikke IT-folk for ingenting. Men hvad er det så, der skaber figurerne? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg tror, det var, han trykkede på noget andet end... Der er han jo. Ej, så skal du se, jeg fik lige zoome ned på ansigtet, da han kiggede. Skål. Jeg kom ind, da jeg taget med og så sad han sådan der. Jeg kan ikke lade sig også. Det er underholdende.